Goddag alle sammen og hjertelig velkommen til en ny video, og i dag skal jeg simpelthen vise jer min nye stol. Det er simpelthen en ny lækker stol, jeg har købt for min helt egen penge. Den har kostet 1300, bum. Det er fandme meget for en stol, men der er nogen, der koster 2000 og sådan noget. Og så tænker jeg, ja, jeg har ikke købt en stol i 5-6 år. Ej, måske 4 år eller sådan noget. Jeg har haft den her, jeg sidder i nu i fucking lang tid. Alt for mange år, og jeg har lyst til en ny, og den er ved at være gammel. Jeg kan lige hurtigt vise den. Den ser så sådan her ud. Jeg ved godt, lyset er lidt fucked up. Men som I kan se her, så er den blevet rigtig, rigtig slidt og fuldstændig fucked up. Og ja. Den kan jeg sgu snart ikke mere, du. Den er måske en 4-5 år gammel, den her stol her, og vi kan også lige tage... undskyld. Det var fordi min rem lige sad i stolen. Den er også rimelig... Ej, den ser faktisk... det kan se der. Der er den sgu lidt fucked up. Men jeg vil vise jer min nye stol nu først, så vil jeg lige vise jer selve kassen, den kom i. Og jeg kunne godt have lavet en unboxing, og det var faktisk også meningen. Men nej, det fik jeg så ikke lov til, fordi jeg satte min kamera til, og så gik der måske 5 sekunder eller sådan noget, og så jeg ikke, at der ikke var mere batteri på, så den gik ud, og så var ligesom hele unboxingen ødelagt. Men det var sgu heller ikke, det var bare nogle ting, der lige var. Nu skal jeg sgu da ikke lige se, der var den lidt, der så jeg lidt andet. Så derfor kom der desværre ikke en unboxing af den, men jeg kan lige sige det fulde navn. Det hedder den Arossi Monza, og så gaming chair, og så det rød og sort, fordi det er min farve, som jeg også skal se på headsetet, og det har så lige fået lidt skrammer også, åbenbart. Men jeg vil lige vise jer kassen. Det her, det var simpelthen den kasse, den kom i, og det er en motherfucker, son of a bitch, jeg ved ikke, om I kan se det på min hånd. Den vender på hovedet nu. Det ved jeg godt, men det er fordi jeg åbner den her. Og så kan I se sådan nogenlunde, hvad det er for nogle ting. Jeg ved godt, det er meget... det er faktisk ikke så slemt. Der er alt muligt crap her. Og jeg har også en manual og sådan noget, og det var nogle af tingene, der fulgte med. Nu vælte jeg mig, og skal bare lige... nu smøger jeg lige sådan nogle små dibidutter her ud. Men der får så også den her med til montering af alle tingene. Og angående montering af selve stolen. Nu sætter jeg mig lige min gamle stol her. Så var det sgu lidt besværligt. Det var faktisk rimelig nemt at samle den. Og sådan noget der, det fungerede, det var sgu okay nemt. Og jeg ved godt, at I måske gerne vil se stolen. Men det er sådan, jeg vil gerne lige tease lidt, og sådan gør jeg lidt spændt i det. Jeg skal bare fjerne den lidt her, og så kan vi lige gøre sådan her. Det er sådan rigtig bad vinkel. Men så kunne jeg ikke sådan, fordi den har sådan en tiltefunktion, hvor den kan, jeg kan faktisk ikke huske, hvor mange grader det er. Men det er vist 32 grader eller sådan, den kan vippe tilbage, og det kunne jeg kunne simpelthen ikke finde ud af det, hvorfor den ikke virkede. Og så vendte jeg selve hele den der, hvor selve foden den sidder på, den vendte jeg om, og så jeg, lige da havde jeg sat den om, og der er sådan 4 skruer, det er fucking besværligt at putte på, eller skrue i. Så jeg på undersiden, at den skulle være den anden vej, altså fra starten af, så jeg har lige brugt fucking lang tid på ingenting, eller på noget, der var spildt. Som skulle spildes væk. Nu sidder man sidder fucking dejligt, og nu vil jeg faktisk gerne vise jer den. Så lad os da gøre det. Okay, er I klar? Vi siger 3, 2, 1. Prøv lige at se den der beauty vej. Jeg ved godt, jeg roder afsindig meget her. Men således ser den ud, den er rigtig, rigtig lækker. Det der rød og sorte der, det ser bare fucking lækkert ud. Og det er læder, det er god kvali. Og så prøv at se her, det synes jeg ser fucking nice ud. I kan se det der røde, det er sådan en rød syning der, og fucking lækker, og sådan lækker kvalitet, og selve foden hernede, nu kan I sikkert ikke se så meget af den. Men den er også lavet, jeg troede det var jern, og det er noget af det også, og så er noget af det er hjernedødt hårdt plastik, og så selvfølgelig lækre hjul, som I sikkert ikke kan se. Og så ser den bare fucking nice ud med det her noget her, og vi kan også lige tage bagsiden her, hvis I gerne vil se den. Sådan til at sætte den ud. En lille hurtig view på den, og vi skal da lige hurtigt sætte os i den her. Nu kan I sikkert ikke se så meget af, hvordan det ser ud, når man sidder i den, hvis jeg lige gør sådan her. Jeg kunne have taget det op på min stativ, men det overgør jeg bare ikke. Man sidder fucking godt i den, og skal vi se her, hvis nu man lige siger, at vi har filmaften, og sidder og ser den eneste ene. Nej, det ser vi ikke. Ved du hvad, så kan man bare lige. Man sidder fucking sygt, når man er så tilbage sådan der. Og den er bare fucking dejlig. Og så de her armlæn her, hvis jeg lige kan filme det, kan I se dem? Når man sidder og gamer, det er bare totalt blødt, fordi så sidder man her, og så sidder man bare og gamer sådan der. Og det er bare så blødt, og sådan var det overhovedet på min gamle stol. Og mit hår, det er, jeg har lige været bad og lidt svettig og sådan lidt ulækkert.
det er bare fucking lækker, når man sidder og gamer, fordi at på den gamle, så skulle man sidde sådan, og det var sådan, man skulle sidde og anstrenge sig, det gjorde ondt, når jeg sidder og gamede, fordi man brugte sin arm, og man kunne ikke ligesom holde den i ro og sådan noget, men det kan man fucking dejligt. Og så er der sådan noget blødt læder noget, som I kan se her. Det er forholdsvis blødt, som I, jeg håber, I kan se. Eller så må I sgu undskylde, du. Men man sidder fucking godt i den. Jeg ved ikke, om der kommer en anmeldelse af den. Det er jo en form for anmeldelse, det her af den, faktisk. Men man sidder godt i den, man sidder dejligt i den, man sidder behageligt. Det er svært at sige nu efter et par, ingen gang, jeg har ikke engang siddet, jeg har siddet måske en god halv time. Halv time, 45 minutter, tror jeg, har siddet i den i alt. Så ja, det er lidt svært at sige, om den er totalt vild, eller hvad. Om det bare lige pludselig brænder sammen, det tror jeg ikke, det gør. Det virker sådan noget high quality. Og den er bare dejligt at sidde i. Bare sidder og bare relaxer. Det kan man nu, og så bare, jeg elsker den der tilde funktion der. Og jeg kunne simpelthen ikke få den til, men så lige pludselig, så har jeg åbenbart fået den i en eller anden lock mode, så den bare kan gå tilbage. Det kunne nemlig ikke før. Og man kan bare, den kan komme helt fucking langt tilbage. Prøv at se her. Kan man lige lave armbøjninger? Eller mavebøjninger? Ja, altså. Men jeg håber sgu ned i den her video, jeg ved ikke, hvor langt den blev, og jeg kommer til at kigge derovre, det er, fordi der er en skærm lige ved siden af mig, det er derfor, jeg kigger mig over sådan til den ene side. Og så håber jeg sgu ned i det, og håber lyset og sådan noget, det er bare ordentligt med lige udover, da jeg filmer nede ved fødderne. Jeg har lige mit cykeltøj på. Jeg har bare lige været inde og skylde mit hår og sådan noget. Så ja, jeg ved ikke, om I kan se det. Men I må have det rigtig dejligt, og så må I meget gerne tjekke min Facebook, hvor der kommer faktisk mainly updates. Der kommer næsten et opslag af en eller anden ud hver eneste dag. Enten så er det en video, der kommer også stort set alle mine videoer smider op på Facebook, så I kan se dem, hvis nu I sidder på Facebook og tænker, hvad fanden skal jeg lave? Og så er den der. Det er ikke altid, jeg lige husker at smide link op til den nyeste video. Så vil der komme statusopdateringer. Bedler, hvis jeg laver et eller andet vildt, eller sådan noget, hvis jeg lige, jeg skrev faktisk, at jeg havde bestilt den herinde. Da jeg bestilte den, der skrev jeg sgu lige på Facebook, at jeg har bestilt den, og så kommer den, og så kommer der også, hvis jeg lige sidder og redigerer den, så kommer jeg, hvor I kan se, hvordan jeg har redigeret det, og sådan noget. Så det er bare, I får meget mere end på Facebook, hvis I har lyst til at følge mig mere der. Så der er link ned i beskrivelsen, der er også link til min t-shirt shop, min spreadshirt, min shop, ja, det er dumt, det hedder t-shirt shop. Fordi det, der er jo ikke kun t-shirts, der er også kasketter. Hvor er min kasket? Jeg har ingen kasket lige her, den er ovenpå. Nu gider jeg sgu ikke snakke mere, eller jeg vil godt snakke mere, men jeg gider ikke, at den bliver for lang. Så vi ses. Hej.